vil her fortælle om vores personlige værnemidler på Trivio. Først har vi sprøjtedragten, som vi tager på, inden vi går ind og maler. Den beskytter vores tøj, men også vores hud mod farlige stoffer. Udover det har vi nitrilhandsker, som beskytter vores fingre mod farlige stoffer og malingen. Så har vi nogle tynde nitrilhandsker, som vi bruger blandt andet i laboratoriet. De kan ikke holde til fortynder, så derfor holder de ikke så længe. Står vi arbejder meget med fortynder, så bruger vi de her 4H handsker. Så kan du arbejde med fortynder i 4 timer, uden de bliver opløst. Udover det har vi de sorte, tynde teknikerhandsker her, vi bruger, når vi skal arbejde i værkstedet. Altså det er, når vi skal slibe plader og sådan noget, så vi ikke skærer vores fingre. Og personlige værnemidler, der har vi også vores friskluftmaske, som er dyrt. Der sidder et lille filter herinde i, som man skal skifte hver 3. måned. Måden den virker på, det er, at vi har noget frisk luft, som bliver trukket udefra. Kun til luft, ikke gennem vores kompressor eller noget. Og vi kobler en slange på, og der kører det luften så igennem systemet, så du altid har frisk luft inde ved masken. Sådan en maske her må du bruge i 6 timer. Vi har jo fordelt over en hel arbejdsdag. Så har vi en kulfiltermaske her, også kaldet en P3-maske, som vi bruger til mindre opgaver. Det vil sige, skal man vaske noget af i fortynder, skal du blande noget maling, så kan du tage sådan en her på. Ulempen med den her er, at du kun må bruge den 3 timer om dagen. Og til sidst har vi en støvfiltermaske her, som vi bruger, når vi sliber eller skal rense pulverkabiner og lignende. Så er det rigeligt som beskyttelse til os. Udover det, så har vi sikkerhedsbriller. Dem bruger vi, når vi er i laboratoriet. Der skal bruges sikkerhedsbriller i laboratoriet, så du ikke får kemikalier i dine øjne. Og så har vi vores ansigtsskærme, som ligger rundt omkring i værkstederne. Skærmene dem bruger vi blandt andet, når vi skal hælde kemikalier i forbehandlingsbadene, så vi ikke får ætsende kemikalier op i ansigtet.